I den her video jeg vil vise, hvordan jeg har lært, at man kan køre forskellige applikationer i forskellige containers på en virtual machine via Docker. Jeg vil vise lige, hvordan vi kan få den her skakspil op. Jørgen har link til en image, som vi kan downloade. Hvis vi får den link, så kommer vi til den her side, ChessCorp, hvor man kan downloade en image for applikationen ved bruge den her Docker-kommando i terminalen. Mens vi er her, vi går og tjekke dokumentation og se, at den her forventer at læsne på port 80. Det kan vi bruge. Så hvis vi går herind på terminalen, jeg er logget ind på min virtual machine. Jeg har 3 containers kørende heroppe, og det har forskellige IP konfigurationer, en på 82, en på 81 og en på 80, og forskellige listening port ord her også. Og den sidste kommando her viser, hvordan jeg har lært min chess container fra den image, som vi downloadede fra ChessCorp med at køre den her Docker run command. Man skal også være sikker på Azure på denne her virtual machine vi har, at vi har de her port, som gerne vil bruge open for inbound traffic. Jeg vil lige vise, at det lykkes mig at få alle 3 opkørt samtidig, som man kan gøre, hvis man har memory og processor op på virtual machine. Her på 80 har jeg Super Mario Brothers samtidig kørende. På 81 har jeg ChessCorp, og til sidst på 82 WordPress er også kørende. Det var det. Tak fordi I kiggede.